Hej og velkommen. Hej, jeg hedder Bente. Og jeg hedder Skipper Bente. Og jeg er hermafrodit. Og nej. Hvad var det nu, jeg hed? Jeg hedder Bente, og du hedder Dorte. Og jeg er handicappet. Ja, han er... Og jeg er hermafrodit. Det er bare sjovt. Det vi vil bare sige, at I skal stille nogle Ask Me spørgsmål til næste episode. Hermafrodit! Det var dig, der var til. Hvad var jeg? Altså, Nu skal jeg lige tænke mig om. du er handy. Nå ja. Andy. Det kan jeg lige se. Kig på den smukke mand. Så smuk, ja. Så, nu var det. Ja, og vi vil nok lave nogle flere videos på et tidspunkt. Fordi det her Bente og Dorte. Bente og Dorte, det er det her. Ja. Ja. Hvornår er det, den her video skal slutte? Men hvad var det nu hed? Du hedder Dorte for helvede. Så hører du efter. Nå ja. Fuld nu. Det var min billede. Det hedder Bente. Hvor hvis det er en dårlig hukommelse, hvad? Ej, hvad fanden du siger til mig? Og jeg hedder Bente, og du hedder Dorte. Og du siger, at jeg har dårlig hukommelse. Ja, du siger til mig. Ja, du siger til mig. Hallo, mand. Nå, og jeg har happy birthday. Men nu vil jeg lige hente noget. Det er godt nok ikke happy birthday endnu, hva'? Ja. Happy New Year. Ja. Og jeg hedder stadig Bente. Men imellem siger de, jorden er væk. Hvad skal vi så lave? I kan så selvfølgelig ikke svare. Nå. Nu kommer jeg. Nu får Og han har en noob med. Altså, jeg taler selvfølgelig ikke om den, han er med. Når han går ned, så er det bare fordi masken sidder irriterende. Ham her er en penis. Og han er en noob. En noob. Et fak. Nej, han er fake, ja. Han er fak noob. Og nu er videoen færdig. Nej. Hvornår så? Når vi siger farvel. Farvel. Du må heller ikke farvel. Fuck inden jeg you dræber off, dig. man.